Bangladesh Consult sætter fokus på Bangladesh som et af de lande, der er hårdest ramt af klimaforandringerne. Vi løser konsulentopgaver vedrørende Bangladesh inden for udvikling og andre områder. Vi rådgiver også folk, der skal rejse til Bangladesh og arrangerer events om Bangladesh. Derudover tilrettelægger og leder vi rejser til Bangladesh i samarbejde med Unitas Rejser i Silkeborg. Vi laver standardgrupperejser, men også individuelle rejser og rejser med specielt fokus eller for specielle målgrupper. Ønsker du at vide mere om os eller de ydelser, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 61 68 70 84 eller send os en mail på philip@bangladesh-consult.dk. Bangladesh Consult. Vi viser danskerne Bangladesh.